Det er sjov for sjov. Bare sådan lidt til husbehov. Er det sjovt, så bare på med vandet. Og bare giv den vel ikke komik. Ja, det var en sjov sang. Det var virkelig en sjov sang. Men kender du forresten den om hej hej Nikolaj, hovedet den forkerte vej? Jo, den er virkelig sjov. Den er virkelig sjov. Synes du ikke, den er sjov? Og nu vil jeg gerne fortælle en historie. Nej, nu vil jeg fortælle en historie. Nej, jeg vil fortælle en historie. Jamen, hvorfor skal du hele tiden? Det er også din købmandsbutik og dine dumme træsko. Nu må det da være min tur. Hej, jeg bestemmer! Alle mand ombord! Klar til afgang! Jeg kan så fyre mig! Jeg kan på 1514! Hej! Batterier fra hverken musen eller planten. Du så skræmme af det store brød. La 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 la